Hallo og velkommen til. Ja, jeg skal vi ind og spille noget Close Encounters, og det er i duo. Men jeg har ikke lige nogen duo-marker, så det bliver solo. Jeg prøvede det her det før i dag, men det skrottede jeg, fordi det gik i helvede til. Fordi jeg er dårlig til at track folk, der bruger jetpack, når jeg selv bruger en jetpack. Så ja, jeg ramte ikke særlig godt. Nu prøver jeg igen, og simpelthen det går lidt bedre den her gang. Det bedste, jeg kom i det andet der, det var... Altså, jeg fik lidt nogle kills, men jeg kom ikke ret langt, fordi, så hvis jeg kom ud i holdet, bare sådan kunne finde ud af, det er ikke engang fordi, jeg kunne finde ud af bygge, men hvis de bare konstant brugte sin jetpack, så havde jeg bare så været at ramme dem. Så vi prøver simpelthen ikke at gå bedre end nu, det håber jeg lidt. Jeg prøvede også det der tank battle, som er der, hedder det ikke det? Tank? Jo, tror jeg da. Men det er squads, for jeg tænkte, så kunne jeg, der i Siphon, så kunne jeg få noget liv, når jeg får kills. Men man får også liv bare ved at skade folk. Og man tager mindre damage. Man kan ikke one-pump en. Og man kan lade trække lidt mere. Jeg ved ikke, om man kan one-shot en i hovedet, man sniper. Det kan man måske godt. Men altså, ja, det var skuffet. Den eneste grund til, at jeg vandt sådan en 4 op spawn i det. Men det var så fordi, de næsten ikke ramte mig, så de fik ikke så meget skjold igen. Hvor jeg fik en masse for at ramme dem. Men da jeg mødte et hold, der godt kunne finde ud af at ramme, og havde en minigun og sådan ting, så ja, det fungerede ikke. Et HP. Nej, okay, nu har han et HP. Hold da. Og han livet. Wait, der er upgrade bench. Oh. Hvad fanden sker der? Hvorfor har jeg ikke noget skjold? Der er skjold. Her er ingen, der finder mig, vel? Ej, det bliver for meget, det er jo. Man får chili af en. Det fik jeg dog ikke der. Fordi det kunne faktisk... jeg tror, der kunne være meget venner. Weebomb herfra. Og en charge, det vil jeg gerne have. Wait, det løber op til ham nu. Oh. Wait. Ja, det var rigtig kønt. Det var det der. Ja. Skide godt. Okay, så dukker han så lige der. Som I kan se, jeg er rigtig dygtig til at ramme folk i luften. Oh fuck. Oh fucking hell. Der kommer en der også. Det var det fra et andet hold, for det er der mere end en. Og kommer der en der også? Der er fuck. Nå okay, der er mange. Og når jeg der er biler med, af en eller anden sær grund. Jeg ved ikke hvorfor. Fordi, altså... altså man kan selvfølgelig sætte sig ind i den, og så kan man skyde hinanden. Det er selvfølgelig counter. Men du kan ikke sådan spamme den på afstand. Ligesom man kan med en AR, eller man... sniper kan man ikke spamme, men man kan lige godt lige få et snipe. Det fungerer ikke rigtigt i det her. Wait. What are you doing, mate? Han havde æbler, det var det. Han er så fancy skin om Lockman her, når han først har fået lidt farve på. Han er lidt kedelig i starten, synes jeg. Jeg har ikke nogen jetpack på ham der. Okay, de er lagt sammen. Meget nemmere at track folk, når de ikke hopper rundt omkring. Boom. Minish. Boom, magi, så minimappet skulle lige tilbage. Det havde mig lige slået af. Jeg ved ikke, hvor lang tid han er reactive for mere. Altså, hvor mange kills skal man have, for det er max? Er det max, det her? Mæppe? En combat eller om heavy er best på afstand? Hvad er det, du sagde sådan? Nå. Ordentligt combat hedder.
Er dobbelt af dem der. Okay. Eller der går den ene og den anden, selvfølgelig. Eller nej, okay, hvad? Der er mange af dem der jo. Åh, der er big shield. Og en jump shotgun. Okay, det er måske ikke. Ej, det er nok ikke det bedste våben i det her. Tænk, altså lige, vi lige, det er Mr. Fister, der lige får kældt der. Vi upgrader sgu lige her, inden vi hukker videre. Det tror jeg, vi bliver glade for. Skulle lige spørge, om der er en skybase. Jeg føler, der er en skybase. Going up. Kigger op til nogen som andre. Okay. Det er simpelthen bare skybase battle, det her. Og de splee for dem, så kommer jeg hen og splee for jer. Det bliver skide godt, det her, drengene. Det bliver vi glade for, det her. Hej! Og farvel. Ja, der er ikke noget, der er ikke noget healing dog. Så jeg vil ikke lige... Måske ikke du. Nok ikke så smart det er faktisk, nu tænker over det. Hvad jeg kan snipe en eller anden her. Peace. Believe. Som den første virker ikke, så jeg ved ikke, om den kan nå så langt ned. Det tror jeg ikke, at den kan. Man har lyst til at hoppe ned, jo. Jeg kan så gøre det spørgsmål, at jeg kan shock... Hvis nu de står nede på jorden, så kan jeg håbe, at jeg kan shockwave dem, måske. Hvis det bliver en lille zone. I don't know. Nu er jeg heroppe, så synes jeg ikke rigtig, at jeg kan sådan være bekendt at gå ned. Fuck, det er en sjov måde, de er bygget op på. Og så er jeg selvfølgelig bare gået op med jet... I get it. Der var en bil, der blev skudt ud i stormen. Ej, det er ikke godt, det her. I skal ind, drengene. Han... Ah, han... Så meget tækker han så heller ikke for. Jeg var der inde på nok stormen. Det var ham der, okay. Og han redde ham. Det er sgu spændende, jeg har gode pladser her. Eller... Gode. Det, så meget kan man ikke se, men altså... Ej, venter lige lidt. Det er nok ikke worth det. Der er en tilbage. Han sidder dernede. Hvis han bare bokser, så kan jeg rigtig gøre noget. Så det kommer den på den der healing. Og det har han jo nok mere end mig, er noget, der sådan siger mig. Så jeg skal have ham ud i zonen på en eller anden måde. Så der skal zonen altså blive lidt mindre. Ja, hvor er jeg henne? Jeg kan godt sidde sådan her. Og så er det en del, der bruger med at kigge. Det gør det ikke. Og han har set mig. Op til ham. Næh. Han timede den. Han har simpelthen zone damage, eller hvad? Næh, det gør han ikke. Jo, hvad laver han? Wait! Altså, Skybase win var det måske ikke så meget. Lidt, altså... Jo, det var det jo... Nej. Han havde godt læst mig, og jeg timede den rigtig dårlig med de shockwaves der. Så, ja, vi er oppe i luften, så på den måde er det jo et Skybase win, egentlig, kan man sige. Jeg tænker, vi prøver lidt mere, og se om vi ikke lige kan gøre det lidt bedre, eller så. Det er ikke dumt, det er det ikke. Nu sidder jeg og tjekker her efter, om min mikrofon virker. Det gør den skide godt. Der er lidt problemer i gårdagens video. Gårdagens video, skide godt. Der er også problemer med at snakke om, man. Så, det er lidt træls. Jeg er jude. Sønd og jude. Ej, ikke sønd. Det er jeg ikke. Jeg er vestjude. Ikke, at det er meget bedre, men altså. Jeg synes ikke... Hvorfor man ikke kunne jetpack højere, men det er fordi, det er build limit, fordi jeg er så højt oppe i spawn, selvfølgelig. Det giver jeg rigtig god mening. Er der ikke noget... Der er en kiste der. Min kiste.
Der er nogle gode ting, du kan gilde bag her. Hvor er der en charge om det? Faktisk godt, hvad den... Den tror jeg så, at jeg hellere vil have den der. Har vi den der? Og havde den ikke chargen? Okay, guld... Okay. Det bliver guld chargen. Det... Det er ikke ret meget tvivl om. Oh fuck. Det kunne have været rigtig galt. Oh fuck. Det var ikke lige den, jeg ville have. Jeg skal nok bruge boogiebomb her. Ej, det var ikke... Og det var ikke lige det med boogiebomb. Det er heller ikke lige det, der jeg mente. Det er min shopper. Slet ikke skuffet det her. Det er alt under kontrol. Jeg har aldrig... Altså, aldrig har... Jeg heller ikke snak. Aldrig har noget været så kalkuleret i mit liv, var det jeg ville til at sige. Det... blev lige lidt for meget lige for nu. Jeg skal lige have noget healing, så hopper jeg hovedet på dem igen hjemme. Jeg vidste, det ville være med Kitty, det her. Altså... Hvorfor kiggede jeg ikke op først? Det er, altså det er ikke kønt, det jeg præsterer. Det er godt, jeg allerede har vundet en gang, hva'? For det kan godt være, jeg ikke lige kommer til det igen. Det kunne godt ske. Fuck, what the fuck, hvor blev jeg sniped fra? Holy shit, det må være en combat eller andet, så den rammer så langt. Jeg fik chok. Så kommer jeg. Oh fuck, er du? Det var en okay, en heavy, den er så... Okay, den er måske bedre på afstand, så en combat... Eller ikke en combat, en... Skide godt, hvad hedder den? Charge hedder den. Måske. Kom lidt andet på afstand, tror jeg. Oh fuck. Vi går lige herovre. Gå hen og i HP. Found him. Nu er der flere. Ja, det er lidt svært track. Jeg ved det. Jeg har det på samme måde. Jeg forstår godt, at du bliver forvirret der. Det er sådan noget mærkeligt. Det er ikke optimalt at track folk. Man kan ikke... Altså, hvis lyden var rigtig god i spillet, for eksempel, så kunne det godt være. Ah, det er lidt... Det er sgu lidt skuffet nogle gange. Fuck, det er bare en... Ja, når man egentlig bliver rebootet, det er virkelig nemt at se nu. Det er også fair nok. Man skal bare lige vende sig til det. Wait, er det en spiller, eller er det et skilt? Det er en spiller, okay. Super. Jeg har ikke noget skjold stadig, jeg ved ikke lige, hvad jeg tænker på. Det er den gang, jeg rammer bedre, så går det lidt småt rundt. Så går vi lige skal lidt væk. Jeg kan lande i et træ. En big pump, det er faktisk også helt okay. Der er nogen, der gerne vil have de der drops, der ikke er. Jo. Det er lidt suicide, der er i gang her, men altså. Det er faktisk... Okay, så er det også nogle elendige nades, så det kan være lidt lige meget. Skjold. Flere shockwaves. Det er ham på 40.
Den åbner simpelthen ikke, det. Der er selvfølgelig Skybase. Den her måske. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad der er bedst. Altså et Big Shield, det kunne også være meget, meget lækkert. Jeg har lyst til at skubbe af. Lad os blive forvinden bare længere hen. No escape base for you. Fordi... Så han alene ham derop. Fed nok shockwave. Det synes jeg. Midkit. Det er noget til at skære med. Så er der ham derop. Ja, ham får jeg nok ikke lige noget, for det her er sikkert også shockwaves. Så. Gates, kan de nå der? Det ved jeg ikke. Hvis de kan, så er det fandme rip. Jeg kommer, jeg får ikke lov til at komme derop. Jeg kan prøve, men jeg får ikke lov. Wing up, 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 up. No skybase win for you, my friend. Han har ikke nogen shockwaves. Eller noget healing. Han har sådan lidt samme strategi som mig, bare uden shockwaves. Før, så... Ja, det var jo ikke den bedste strategi, men altså... Ja. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde sådan der før, faktisk, når jeg tænker over det. Fordi, hvad skal jeg spille det her, hvor man skal op i skybase? Så er det altid... Så bygger jeg sådan der, som man kan se det her ud, nu kan jeg ikke bevæge mig. Sådan der. I stedet for bare at bygge lige op og bruge jetpacken. Det er egentlig meget bedre. Fordi hvis man er i luften, så kan de ikke shockwave en ud over. Det er egentlig mega smart. Det har jeg ikke tænkt på. Om det er sådan en gang. Tak fordi I så med på den her video. Hvis I kunne lide den, smid den meget gerne et lille like og abonner på kanalen. Det vil jeg så stor pris på. Det er simpelthen bare en rigtig god dag. Hej.